september 1872 begyndte undervisningen på Hjørring Gymnasium, eller det til Hjørring Gymnasium. For lige siden har vi jo haft en uddannelse her på stedet. Der var dog til at følge med kun én skoleleder, 4 lærere og en lærerinde til at undervise 100 elever fordelt på 5 klasser. I skolens første år voksede et smukt kastanjetræ, der fungerede som fælles mødested for skolens elever. Træets symbolik er urgammel, og træet er en livssymbol i mange kulturer og religioner. Træets rødder og rokræft er et flot fysisk udtryk for den dannelse og ungdomsuddannelse, som vi har i Ejens skole her på Hjørring Gymnasium i nu 150 år. Og i anledning af skolens 150 års jubilæum har vi netop plantet et egetræ. Det symboliserer holdbarhed, urokkelighed og styrke, og ligesom kastanjetræet, lang levetid. Mit ønske er, at egetræets egenskaber forbliver kendetegnende for Hjørring Gymnasium nu og i al fremtid. Til lykke, gang skole. Se dog på disse unge. Skulle disse være blomsten af Danmarks ungdom? De ligger jo bare og flyder som ukrudt. De lever jo næsten op til det, den gamle Aalborg-bit, Henrik Bornemann, skrev til sin efterfølger i skolens tidligste år. Han skrev, efter at have gjort mig meget umage med skolen i Hjørring, mærkede jeg nok på en 10 års tid fast. Det ville ikke lykkedes der, fordi der er et barbarisk groft folk, som hverken kender eller estimerer viseresten. Jo. Men ukrudt forgår jo ikke så let. Og selv ukrudt kan bære de smukkeste blomster. Og nej, gamle, se nu bare det store træ. Kommer jo til at holde af det. Det er det første, eleverne ser, når de kommer om morgenen. Og det sidste, de ser, når de går om eftermiddagen. Ærligt talt. Husker du ikke, hvordan vi selv chefede om det i vores unge dage? Nej, det husker jeg bestemt ikke. Jeg husker kun, at alt var meget bedre i de gamle dage.
intelligens og disciplin. Alt var nu meget bedre i de gamle dage. Eleverne var triste og havde ømme numser og hænder. Undervisningen var gået storartet. Der var ikke en sjæl, der forstod et kub. En af eleverne får pludselig en idé. De indså grangivligt, at denne videnskab, matematik og forbeholdt dumse og andre åndelige misfoster, besluttede at sælge deres bøger. Hver uge tog de således deres blanke nuller og slap på den vis lykkelig over det frygtede matematiske fag. Den 17. november 1911 grundlagdes elevforeningen Thule på Hjørring Gymnasium, opkaldt efter polarudforskeren Rasmussens nye oprettede station i den nordligste Grønland. Ja, men Thule var jo også antikkens betegnelse for den lykkelige ø ved verdens nordligste ende. I Hjørring gjorde man dyd ud af nødvendighed, og man fremstillede sin placering i det yderste nord som en helt særlig kvalitet. Thule var et åndeligt og intellektuelt forum. Ja, men også et sted, hvor fællesskab, fest og en smule ballade hørte hjemme. Jo, men vi mødtes jo og behandlede de allervigtigste emner med sikkerhed og veltalenhed. Jo. Det er godt. Nej, det var just i de år, at vi vågnede. Verden var underfuld og fyldt med uløste problemer. Der ventede på netop os. At tusind andre havde gjort sig præcis de samme tanker på nattens spaceretur. Det tænkte vi ikke på. Dengang. Nogle gange sentimentalbås. Ja, det vil nogen mene. Men det der kultiske og ikke mindst lyriske dimension favnede hinanden så godt som bestand i skolen. Something in
Dansk, det er umådeligt kedeligt. Jeg må ikke. Har I lyst til side 10? Nej. Det går ikke det her længere. Altså dansk? Nej. Vores fædreland er besat, og vi sidder bare her og laver dansk. Vi er nødt til at gøre noget snart. Hvad vil du have, vi skal gøre? Vi er bare gymnasieelever. Det er vi. Det er side 10, ikke? Vi er nødt til at udføre vores plan i aften. Det bliver altså lidt for farligt. Vi har overhovedet ikke nok erfaring. Vi er nødt til at tage den chance. Vi kan ikke bare sidde her og lade os stå til. Faktisk så er det vores pligt at gøre noget. Du har ret. Vi må hjælpe, hvor vi kan. Vi mødes her under træet ved midnat. Der er ingen stille. Hansen kommer nu. Drenge! Det er lige at fejre efter. Jeg kunne ikke undgå at overhøre sådan det. Lad os sige samtale.
Hvilken samtale? Christ, så meget placeret. Jeg kan høre, at de har den rette indstilling. Og nu når jeg alligevel ikke får det til disciplin, at slå i lille dansk på, så tror jeg, I vil have bedre at høre, hvad en ung mand fra Aalborg har at sige til. Ja? Jeg tror, vi finder, at de har noget fælles med. Sherry, jeg vil gerne læse et digt for jer. Det kommer fra digtsamlingen Flere uden bog, og hedder Hvede af 1000 år. Ja? Så er det skrevet af Morten Nielsen. Det var godt efter. Det forår var feber og kulde. Skovens tågevand skjulte et ondskab, som løvene skulle springe sig frem. Vi andre blev padske og blege, mænd på 18 år. Pære uden våben, sår uden sår. Men vivlende byer af angst vær. Ubåd. Kig. Kig. Søndag den 8. april 1945 arresterede tyskerne Poul Erik Nielsen fra 18G i denne sendetørne. Dagen efter trådte 3 medlemmer af Gestapo op på et gymnasium for at arrestere 3 andre elever på samme klasse.
repræsenterer så vores nye, moderne skole. Byggeriet er udformet som et slags 8-tal. Ja, hvor festsal, som også kan bruges som teatersal, og som der er dertilhørende hejsesystemer og rekvitter. Rekvisitter! Tak. Rekvisitter placeret for sig selv. Undskyld, hvad er det placeret for sig selv? Ja, det er jo nok festsalen, ikke? Men skal vi så også sige noget om, at der i starten kun fik drenge her, men der sikkert også begyndt på piger? Nej, lad være med det. Det er ikke så relevant. På en ny, moderne skole, der er det bygningerne, der er vigtigt, ikke som sådan indhold. Ja. Jamen, skulle vi ikke fortælle om skolens kunst? Det er den slags indhold. Jo, selvfølgelig skal I det. Det er jo også skolens Gud! Det er skolens Gud. Nej! Lad endelig ikke fortælle om dejlige flisebelagte have. Ja? Ej, Tungo. Nej. Du ved hvad. Der er i hvert fald små søer med okay. Og klippet hække, som den er en labyrint. Nemlig ja, det er der. Skide yndig ud af det. Nej, nu kommer det. Det er derovre. Velkommen til vores nye, moderne skole, herr journalist. Gerda Madsen, journalist for alle damerne. Det er min fotograf, Frode. Ja, Frode. Ja, Frode. Kan du fortælle mig lidt om den nye skole? Jo, det kan jeg godt. Nu skal du bare høre. Ja. Se, byggeriet blev påbegyndt i foråret 1956. Færdiggjort den 22. april. Den 22. april, hvad er det? 22. april 1959. Samlet pris 5,6 millioner danske kroner. Ja, hvad siger man så? Spændende, men hvad med skolens mission og vision? Ja, jeg går ud fra en moderne skole som denne har engagement og arbejdsglæde i højtiden. Jo. Jeg kunne næsten ikke have sagt det bedre selv. Nej, og vi har sågar elever og piger. Byggeriet er udformet som 8-tal. Ja, hvor festsal, som også kan bruges som teatersal, og som der er dertilhørende hejsesystemer og rekvitter placeret for sig selv. Undskyld, hvad er placeret for sig selv? Festsal! Frøken Gerda, tillad mig at vise dem vores dejlige, flisebelagte have med små søer med åkander, blomster og hække lidt som labyrint. Det lyder lidt som en A-tog-gård. Det vil jeg gerne se. Ja, så er det bare lige den vej. Det skal bare støje. Sker der aldrig noget sjovt i disse åbenbart fantastiske bygninger på denne moderne skole med disse labyrintiske hække? Jeg har lige fundet en skole, hvor vi har et rigtig godt fællesskab. Og tit føles det til jeres hotel Nord. Det lyder sjovt. Men vi kan faktisk bedre lide rock'n'roll. Crying time. You ain't nothing but a hound dog.
følger lige noget til nu. Kom. Vis mig. Glisebelagte gårdhave med labyrintiske klippede hække, og så sad vi der på en af de mange bænker. Ved du så, hvad han sagde? Herude i denne stormfyldte del af vores land kan man altid finde lag. Ja. Den mand går også utrolig meget på økonomi. Skal den her sjæl blive leder? Ja, så er jeg tilbage. Vi har vel til gode. Det første, der møder I på det nye Hjørring Gymnasium, er et stort, smukt træ, hvis rødder og grokraft er så fysisk udtryk for den dannelse og ungdomsuddannelse. Træet danner ramme om et fællesskab og en ny tid, hvor skolen ikke længere opfattes som en strafanstalt. Nej, tværtimod eleverne lige så meget som lærerne. Skolen er et sted, hvor man skal have det rart i de år, man tilbringer der. Derfor skal man værne om det og passe på det. Velkommen til Hjørrings hyggeligste værtshus. Det er dejligt at se en masse nye unge mennesker, der kommer ind på det knaller. Skål nu! I aften der er jeg personligt tør for underholdning i verdensklasse med de gyldne løver. Jeg har en dejlig ven, der hedder Jacob, og vi kan godt lide at udvikle historie for unge der. Nej, dengang vi var børn, der var sgu ikke noget, der gav. Nej, vi var 12 børn, og vi fik et æble til deling. Og hjemme hos Jacob, der var de 16. Nå, drenge, skal vi give den rødfuld, så man kan høre det, så jeg har et slut? Ja! Jeg er ikke som de andre. Jeg er noget for mig selv. På landevejene vil jeg vandre, til den dag jeg må sige farvel. Selvom natten er sort som tjære, viser stjernerne mig vej. Jeg finder altid et sted at være. Jeg skal nok finde vej til dig. Pigen ligger i sin køje, hendes vindue står på klar.
solen. Da pludselig hører hun nogen støje. Er det ham, han kommer hjem? Jeg er ikke som de andre. Jeg er noget for mig selv. På landevejen jeg vil vandre, til den dag jeg må sige farvel. Hun løftede hovedet fra sin pude. Hun lagde armen om sit bryst. Hun spurgte, hvem banker på min rode. Længe før det er blevet lyst. Han sagde, tag din fødselsdag. Kom til døren og luk mig ind. For jeg har vandret i mange dage. Gennem regn, bøger, frost og vind. Jeg er ikke som de andre. Jeg er noget for mig selv. På landevejen vil jeg vandre, til den dag jeg må sige farvel. Nu skinner solen på din hoved. Jeg går op og går min vej, og alt vil være så skønt derude, siden jeg har været hos dig. Jeg er ikke som de andre. Jeg er noget for mig selv. På landevejen vil jeg vandre, til den dag jeg må sige farvel. De er så gode, drengene. Altså prøv at tænke, hvis vi kunne spille ligesom dem. Ja, men det kommer jo nok aldrig til at ske, vel? Jo, selvfølgelig gør det det. Vi er lige så gode som dem, hvis ikke meget bedre. Jo, altså, der er jo aldrig lige så mange herinde, når der er billiardkoncert. Det er fordi, vi er kvinder. Vi får altid en dårlig spilletid. Præcis, Lisbeth. Det var lige det, jeg sad og tænkte. Men det er jo også sådan en skide patriarkat. Patriarkat? Det falder jeg overhovedet. Det er fordi, her i verden, så er der bare nogen, der bestemmer mere end andre. Og det er mændene. Det vil sige, os kvinder, vi har bare ikke lige så meget at skulle have sagt. Og det er altså ikke ret kudymt. Kudymt, mand. Men piger, sådan har det jo altid været, så måske er det bare bedst, hvis det forbliver sådan. Solvej, du har ryggraden som en regnord. Synes du måske, det er retfærdigt, at vi får halvt så meget i løn, som mændene gør? Nej, men det er der bare ikke så meget at gøre med. Vel, Karen? Så kræver vi da bare, at vi kun skal betale halv pris for det. Ej, Liselotte, du kommer simpelthen med ene gode idéer i dag. Det gør jeg også meget meget. Ej, okay, vi har kommet lige herinde. Kan I se ham, fyren, der går derovre? Der kom rygter op, at han har gjort sin kæreste gravid, og så har han bare skrevet fra hende. Men, altså han har jo nok bare troet, at hun har været ordentligt beskyttet. Og så tænker jeg godt, at man kan forstå, hvorfor han er blevet sur, og hun ikke har haft styr på det. Nå ja, for det er jo udelukkende en kvindes ansvar. Du ved godt, at det ikke er det, jeg mener. Jeg siger bare, at det er sådan samfundet ser på det, og det er måske også fint. Ja, ligesom alt andet her i samfundet. Kvinderne står for skud. Men for helvede, Solvej, hvor er din kvindestyrke? Jeg tror, vi skal have lidt bedre stemning, så jeg går og køber øl. Ja, tak. Jeg er bare simpelthen skide nervøs på Solvej. Hun kan aldrig stå op for sig selv. Hvad så der, sukkermål? Har du lige købt 2 øl til far der? Du kan ikke smide veninder derovre. Nå, skal det øl tilbage, så kommer der renter på. Nej, det går ikke. Jeg skal spille med mit eBay. Du mener nok dit tøseband. Nej, ved du hvad? Kom med mig. Så hvem til mig? På et glas vin og høre noget jazz. Det er sådan lækker plade. Det tror jeg, Gider du godt gå væk? Du kan jo tydeligvis ikke, hun ikke har lyst. Det skal jeg da beklage, men hvad har jeg gjort? Du har måske lige hørt mig sige nej flere gange nu. Nej. Altså hvad? Jeg må da give en kvinde et lille kompliment her. Nå, jeg så mere et kompliment. Hold da kæft, det var da bare et flirteri, ikke sandt? Ej, ved I hvad? Bare fordi vi er kvinder, så har I kraft med den ret til at gøre med os. Og hvad er det, du står og stikker på den guitar?
Kom med! Ja, det er i orden. Det går. Ja, det er helt okay. Det er overhovedet ikke. Jo, nej, det er ikke. Nej. Nå, vi skal spille nu. Er det nu? Det er nu. Kom nu, så vi skal spille nu. Ja, god aften igen. Jeg har sørget for lidt mere underholdning i dag. Der er kommet en bedre tøjsband hele vejen fra Hyliv, der gerne vil spille for jer. De hedder Lilith, så jeg kan give dem en hånd, så ser vi, hvad de duer til. noget bedre med et lille smut på en gyldne løbe i stedet for matematik, hva'? Ja, det må du sørge sige. Jeg har brug for sådan en lille kolding for at køre igennem så hård en dag. Jamen, drenge, jeg er altså simpelthen bekymret over, at vi misser vores differentialregning i matematik i dag. Klart med. Det var koldt, at det på den, ikke? Ja, det er jo lige meget, når vi alligevel ikke har fået noget fravær, altså. Det er jo nærmest godt til at være sandt. Det er faktisk rigtigt. For godt til at være sandt, det kan der være noget om.
Hvad med, at I kommer en lille smule med mig på mit kontor, og så skal vi få os en hyggelig lille snak om, hvor vi skal have fravær, når jeg sidder og drikker øl, i stedet for at lave jeres ting. Nej! Jeg vil have ret til det, fordi hun har vist lov til at kunne bare fortælle os noget. Ja, det er alligevel nærmest lige så godt som matematik. Så kan man jo sidde dernede og løse ligninger og sådan noget. Jamen, drenge, vi sad bare og drikke øl og med musik. Stille! Jeg er jo egentlig overhovedet ikke overrasket over jeres uduelighed. Det ligger til hele jeres generation. I har efterhånden alt fået hovedet fuld af jord. I tænker ikke på andet end jeres usmagelige forskningsjakker, jeres lange lusede hår og jeres elendige rockmusik. Jeres generation har nærmest ikke danset længere. I går hverken med slips eller sætter pris på nogen som helst højere form for kultur, end hvad der kan findes inde i bunden af jernbanegade. Og det er ikke andet mennesker, der er på dansegulvet. Klædedrik og hårmåde har undergået en kedelig udvikling fra det soignerede til det tjuskede. Ikke engang til jeres dimission kan I klare at komme med ordentligt tøj og få rent håret. Selv jeres studenter mangler. Nu tror jeg så også lige, vi klarer der hesten ikke har akter. Der er ingen, der siger, at vi skal være ordentlige og ens alle sammen hele tiden med. Du skal ikke svare mig igen, unge mand. Vores lærergaver står faktisk. Kom rundt. Og så fik I faktisk slet ikke nogen øl. Ja, den er sgu god nok. Ja, vi sad sådan set bare dernede og hyggede lidt. Det var det, vi gjorde hjemme. Ja. Og hvem var det så helt præcis, der gav jer lov til det? Det var vores matematiklærer, som gav os fri for matematik. Og hvad er problemet i hele tiden, at vi holder fri, når vi alligevel har fået noget til? Du står jo her på skolen for at blive nogle dannede, livsduelige unge mennesker gennem uddannelse og almen dannelse. Og jeg kunne da tage den lange ende på den hest. Hvilke steder er bedre til det end centret for lokalkulturen, altså værtshuset? Gå ud af mit kontor. Er I klar? Vi har ventet et halvt år på det her. Det bliver så lækkert. Det er også bare de her kiksede skoleformidler, vi plejer at lave. Ja, en vaskeægte musical, det er så meget bedre. Aha. Det kan jeg ikke, det kan jeg ikke. Jeg vil ikke. Okay, rolig nu. Altså, træk vejret. Ja, det gør det der. Det er jo også kun sådan, 500 mennesker. Der er kun en lille bitte risiko for, at du fejler. Den klarer du sagtens. Nej. Jo, nej. Ja. Okay. Jeg vidste det ikke. Jeg kan ikke. Nej. Men jeg synes bare, det er sådan lidt... Unger, vi samles. Herovre, drenge. Er I klar? Ja. Dejligt. Husk, ingen sygdomme. Hold jeres aftaler. Tæl højt og tydeligt. Men vigtigst af alt, så husk lige at nyde det. Ikke? Ja. Vi skal have en øvelse. God energi. Så følger bare mig. God energi. Every time I look at you, I don't understand why you let the things
Vi kræver et fogedforbud nedlagt, og vi kræver økonomisk erstatning. Prøv nu lige, ikke? Velkommen på forsiden. Jesus forrådt i Hjørring. Afslap af. Sagen om Jesus Christ Superstar på Hjørring Gymnasium fandt sted i 1972. Man havde desværre glemt at betale for rettighederne, og forestillingen den blev stoppet. Vi kom på forsiden af Ekstrabladet, og det endte i et kompromis. Forestillingen den blev spillet 3 gange på gymnasiet, men for en lukket kreds. Hej Sonja, nu skal du bare høre, jeg har fundet det vildeste job til dig. Du skal få svindler på plejehjemmet. Ej, hvor fedt. Vent, jeg har den på linjen. Dag Sonja, klar til i morgen. Ja, Maria skal have arbejde til os alle sammen. Har du snakket med hende nu? Nej, jeg skal lige forberede mig mentalt, før jeg ringer til hende. Hvad har hun fået til dig? Jeg skal pusse vinduer på plejehjemmet. Nej, ja. Jeg håber, vi kan få det på forhånd, der bare en lille smule bedre. Ja, det håber jeg godt nok også. Jeg ringer lige til hende. Ja. Vi ses. Hej Marie. Nu skal du bare høre, jeg har fundet det vildeste job til dig. Jo, det sagde Sonja godt nok. Så tager jeg en knæpper i Karsten. Men hvad skal jeg egentlig? Jeg er faktisk lige nødt til at lykke. Jeg har glemt at finde noget til mig selv. Okay, vi snakkes. Hej. Hvad skal jeg? Marie! Hanne? Ja, bra. Nej. Jeg skal snakke med Hanne. Okay. Hanne. Okay, så roligt. Ja, hvad er lige at få at vide? Drengene kommer og stiller på plejehjem i morgen. Nej. Okay, gutter, så er vi klar. Stik mig lige en D-hur, Jones, så kører vi. Who's that coming down the street? Who's that looking so petite? Who's that coming down to meet me? She's coming near.
I could tell her miles away from me, I'll make it clear. Yes, sir, that's my baby. No, sir, don't mean maybe. Yes, sir, that's my baby now. Yes, sir, we decided tonight and we won't hide it. Yes, ma'am, you're invited now. By the way, by the way, by the way, by the way, when we reach the preacher, I'll say, yes, sir, that's my baby. No, sir, don't mean maybe. Yes, sir, that's my baby now. That's one more thing. One more thing. One more thing. One more thing. When we reach the preacher, I'll say, where is that wedding ring? Yes, sir, that's my baby. No, sir, don't mean maybe. Yes, sir, that's my baby now. I'm telling the world I'm ready and how. Ready for a marriage vow, 'cause she's my baby. No, sir, that's not baby. No, sir, don't mean maybe. She's my baby. My baby.
fællesskabet og værne omkring sig, sker der op gennem 90'erne en forandring, hvor ungdomslivet ikke længere opleves som entydigt eller ukompliceret. Dannelse, viden, kompetence, digital medborger, dannelsesperspektiv, personlig myndighed, refleksion, ansvar, dannelse, visionsdannelse, udviklingsdannelse, naturvidenskabelig dannelse, human dannelse, demokratisk dannelse, selvreflektion, dannelse, kompetence, dannelse, dannelsesperspektiv, ansvar, dannelse, human dannelse, dannelse. Jeg er bange for mit fravær. Jeg får en knude i væven hver gang jeg får en advarsel. Nogle gange sidder jeg bare og kigger på min skærm. Jeg ved, at jeg skal skrive noget. Bare noget. Men det kan jeg ikke. Hvis jeg ikke har lavet lektier, bliver jeg nogle gange hjemme. Jeg ved ikke, at det er dumt, men jeg kan ikke også få på spurgt, hvis jeg ikke kender svaret. Ofte så er der andre, der siger det, som jeg tænker. Jeg tør ikke selv at række hånden op, fordi hvad nu, hvis det er forkert? Nogle gange lever min karakter, for alt nummer 7 er jo ikke godt nok, siger de. Jeg tænker ofte over, hvad det er, de forventer af mig. Hvad er det, de vil have mig til? Hvad det er, jeg skal gøre, for at gøre det rigtigt? Ved du hvad, Gabriel? Måske havde du ikke ret. Måske var jeg sådan bare bedre i de gamle dage. Ja. Det der er i hvert fald noget rod. Og hvad er det egentlig, vi vil have? Inden sommerferien er forbi, vil jeg gerne ind på min drømmeuddannelse. Jeg vil gerne have ugebrud til sommer. Inden jeg bliver 30, vil jeg gerne starte min egen virksomhed. Inden sommerferien, der vil jeg gerne lære at lave røgring og generelt bare ryge cigaretter, hvis resten ligger på noget. I mit sabbatår vil jeg gerne arbejde frivillig i Tanzania. I fremtiden vil jeg gerne kunne leve af at spille musik. Inden de næste 10 år vil jeg gerne have en rigtig lækker kone og nogle dejlige unger. Et nytår vil jeg gerne have sparet op til at købe en egen bil. Inden sommer vil jeg gerne bestå min mundtlige spansk eksamen. Og det er dejligt at høre, at ungdommen trods stadig har sin håb og sine drømme. Ja, regler og normer ændrer sker i tiden, men ungdommens livsmåde synes nu at være en konstant. Har! Så det du siger, gamle, det er, at alting måske nødvendigvis ikke var bedre i gamle dage. Skal vi så ikke bare til den første?
snakket om. Jo, siger du. Posten. Det er simpelthen bare Jørgens ældste og ikke mindst hyggeligste værtshus. Egentlig et ret så hyggeligt sted, hvor der er plads til alle og hver. Det kunne være, at vi skulle tage med. Ved du hvad? Det synes jeg er en god idé. Den her forestilling, den var aldrig nogensinde blevet til noget uden nogen, der ikke er på scenen. Og det er vores dejlige lærere, der har været inde over og hjulpet os med det her. Uden jer var det simpelthen ikke blevet til det resultat, som vi står med i dag. Så tusind tak til jer. Vi vil gerne se jer alle sammen op på scenen. Vi skal have Mette, Marie, Dorte, Jens, Sanne, Søren og Niels op på scenen. Kom, Niels! Tusind tak til jer. I er uundværlige. We love you.